Jimmy, hvor mange år har du set ishockey her i Frederikshavn? Jamen, jeg har fulgt klubben i snart 20 år nu, så det er blevet til nogle år på lægteren herude. Og den her sæson, vi har gang i år, vi ligger nummer 2 lige pt. Hvad synes du om sæsonen indtil videre? Jamen, det har været en spændende sæson, og gode spillere, vi har fået købt ind i år, så jeg synes, det går rigtig godt. Det lover godt i hvert fald, så satser helt sikkert på at komme i slutspil, og så noget rigtig langt. Tror du på guldmedaljer? Selvfølgelig tror jeg på det. Det skal man gøre. Så helt sikkert. Du har fået til opgave at stille et spørgsmål til direktør Henrik Andersen. Kan du ikke lige komme med det spørgsmål? Jo, jeg har godt tænkt mig at vide, om man har tænkt på at satse lidt mere på danske spillere til næste år, i stedet for at man skal op og have de der 7-8 udenlandske spillere. Så brug egen avl lidt mere. Det er fremtiden. Ja, vi vil rigtig gerne have nogle rigtig gode danske spillere. Altså, vi går altid efter danske spillere, som har den rette attitude og indstilling til tingene. Så danske spillere vil vi altid gerne have, og især vil vi selvfølgelig gerne have egen spiller, egen avl. Og de spillere, som har det rette talent og vilje, dem vil vi rigtig gerne have på Whitehawks-holdet. Men man skal da ikke forvente, at vi hiver mere end 1-2 op hver eneste år. Men hvis vi får det, så er det også en kæmpe succes for både for FCK og for os. Så det vil vi rigtig meget gerne. Så har vi fanget René. René fra Sæby. René, hvor mange år har du set i hockey her i Frederikshavn? Det har jeg gjort siden 1989. Så det har jeg været til en del over. Så du starter med en guldsæson? Jeg starter med en guldsæson, det er rigtigt, ja. Tror du på en ny guldsæson i år? Jeg tror, det er som jeg har sagt. Jeg håber på en ny. Vi er op mod nogle hårde modstandere i Sønderjyske, men jeg tror, at i år, der kan vi godt snuppe med det hold, vi har. Vi har jo stillet dig en lille opgave. Du skal komme med et spørgsmål til vores direktør. Kan du komme med det spørgsmål? Jamen, det kan jeg godt. Nu, når vi er kommet ud med et sort tal på bundlinjen, så kan jeg lige spørge Henrik om der kommer den 8. udlænding her til slutspillet. Ja, det er et godt spørgsmål, om vi får en 8. udlænding. Jeg vil sige på den måde, vi vurderer hele tiden situationen omkring holdet, holdets styrke, og selvfølgelig også omkring, hvordan er skadesituationen på holdet. Vi har ingen konkrete planer lige nu om, at vi vil hente en 8. udlænding ind. Vi synes faktisk, at tingene fungerer rigtig, rigtig godt på holdet. Og det er også sådan, at hvis man henter en udlænding ind, jamen det kan faktisk også godt forstyrre holdets rytme lidt, hvis man sætter ham ind i en kæde, som faktisk fungerer fint i forvejen. Men vi ved også godt, at der er 2 måneder endnu inden deadline, og der kan vi opstå skader og sådan nogle ting. Men lige nu er der ingen planer omkring en 8. udlænding. Så har vi fanget Katja. Katja, du bor i Jørring. Hvad får dig til at køre fra Jørring til Frederikshavn og se hockey hver gang? Det er, fordi jeg synes, det er spændende. Hvor mange år har du set hockey? 2. Sæsonen i år, hvordan synes du, vi er kommet fra land? Jeg har ikke så meget forstand på det, men jeg synes, det går okay. Men når ikke du har forstand på det, hvorfor kommer du så? Jeg synes, det er spændende. Jeg synes, der er en god stemning hernede, og ja, mig og mine veninde, vi hygger os, når vi er her. Har du en yndlingsspiller? Ja, Mathias Bau. Vi har jo givet dig en opgave. Du skulle stille spørgsmål til direktør Henrik Andersen. Hvad går dit spørgsmål ud på? Jeg vil høre, hvorfor de har valgt at satse på en dansk målmand i år. Super. Ja, jeg vil sige på den måde, da vi fik chancen for at få Geo tilknyttet, så var vi ikke sent til at udnytte den. Vi kender Geo godt fra den danske liga, for de sidste par år, hvor han har fået chancen i Herning. Og vi var faktisk ret overbevist om, at han sagtens skulle blive første målmand i den danske liga. Og det vil jeg sige, det har vi ikke fortrudt et eneste sekund. Historien har også vist, at vi er ikke bange for at tage dansk målmand ind i så ungen alder. Og det vil vi gør igen, hvis vi føler, at målmanden de har den rette talent og styrke til at begå sig på eliteholden. Fedt ord. Hvor mange år har du været her i Scanel Hockey Arena og set ishockey? Jamen, altså i den gamle ishockeyhal har jeg været siden 1978. Faktisk hver gang med fast plads. Og så har jeg så været hjælper herovre i erhvervsklubben i, jeg ved ikke, mange, mange år. Så det er mit liv uden for fodbold. Det er ishockey. Og det er meget spændende. Så du også oplevet 2 danske mesterskaber med Frederikshavn. Hvordan var det egentlig? Det var helt fantastisk med Dubkov dengang. Og jamen altså dengang al vores uld, de begyndte at komme. Chappie og Benny Pearson. Og det var dem, der virkelig skabte noget god grund for at gå til ishockey her i Frederikshavn. Så det har virkelig været en oplevelse. Og nu har vi fået nogle helt fantastiske
hvad hedder det, muligheder i hallen herude, så det er bare dejligt, rigtig godt. Ja, det er. Jeg synes virkelig, de har gjort godt, dem der har kæmpet for. Og det hold, vi har i år, kan det så føre det tredje mesterskab til Frederikshavn, tror du? Det vil jo så vise, og det håber jeg selvfølgelig. Så, men man ved jo aldrig, når først det begynder at gælde. Så, men jeg tror, de har en god mulighed for i hvert fald at komme til finalen, og så kan alt jo ske der. Så. Vi gav dig en opgave lige for lidt siden. Du skulle komme med et spørgsmål til direktøren for Frederikshavn Whitehawks. Hvad lyder det spørgsmål på? Jamen, jeg har egentlig gået og tænkt mig på, om ikke vi har nogen ungdomsspillere i Frederikshavn, som kan gøre sig gældende ind på nogle få år på eliteholdet. Så, og nu er det også sat ret godt på at træne sin med ungdommen, så det må bære frugt på et eller andet tidspunkt. Og jeg håber da, at vi får nogen af vores egen også. Det er alt andet billigere. Ja, vi har brugt jo selvfølgelig rigtig, rigtig mange penge på trænere, både på eliteplanet, men også i FIK, og det er selvfølgelig for at få udviklet vores egne talenter. Men det er selvfølgelig ingen hemmelighed, at lige PT, der er vi ikke vildt repræsenteret på de danske ungdomslandshold, og det er også derfor, vi bruger en hel del kroner på at udvikle vores ungdom. Men det er klart, at vi vil rigtig, rigtig gerne have flere spillere i egen avl på vores hold, og det vil vi rigtig, rigtig gerne have i mange, mange år fremover. Så derfor bruger vi nogle kroner på det. Og der er der også nogle spillere dernede, som vi allerede har øje på, og som vi faktisk tror på, at vi vil udvikle sig i næste 1-3 år, sådan så vi vil komme til at se flere FK-spillere på holdet fremover. Mathias, du kører fra Tornby til Frederikshavn hver gang, der er hockey her. Hvorfor gør du egentlig det, og hvad er det, der driver dig? Jamen, jeg synes, det er en rigtig sjov sport. Der sker noget hele tiden frem for fodbold, hvor der ikke er så meget gang. Der kan nogle gange en hernede hver gang, og har en masse gode venner og står og ser hockey sammen med. Og det er nok specielt det, der gør, at man kører hernede hver gang. Kører 40 minutter. Det er sjovt. Hvor mange år har du egentlig været hernede? Jamen, det er siden 2008, må det være. Så det er jo, hvad bliver det? Det bliver en 7 år eller sådan noget. Så du er en af dem, der ikke har prøvet at opleve Frederikshavn med guldhjelme. Tror du, det bliver i år? Forhåbentlig. Det gjorde der ikke noget. Det har været tæt på et par gange, så det gjorde der ikke noget, det snart kom. Bestemt ikke. Vi stillede dig en opgave lige for lidt siden om et spørgsmål til Henrik Andersen. Hvad lyder det på? Det lyder på, om de har tænkt sig at skrive noget længerevarende kontrakter med de udenlandske spillere, så de topstjernerne på holdet bliver noget længere og ikke udskiftning hver år. Skide godt. Ja, det er faktisk et godt spørgsmål. Jeg vil sige på den måde, det er rigtig svært at skrive længerevarende kontrakter med udenlandske spillere. Vi må ikke glemme, at den danske liga, det er et springbræt til de større ligaer, så derfor er de fleste udenlandske spillere, som udgangspunkt, så er de ikke interesseret i at skrive længerevarende kontrakter. Så allerede der har man første problem, men jeg synes, man må heller ikke glemme, at vi faktisk har 3 spillere i år, som importspillere, som vi havde sidste sæson. Og vi vil gerne have lidt kontinuitet i klubben, så vi har mange spillere år efter år. Men som sagt, det er meget, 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 meget svært. Og det er sådan, når sæsonen er nærmere sig så afslutningen, så begynder man at have en dialog omkring de udenlandske spillere, og også de danske spillere. Så begynder man at vurdere, har man lyst til at blive, og kan man få tingene til at passe sammen, så begge parter bliver tilfreds. Jamen, så kigger man på det. Men igen, det er svært, men vi ser hele tiden på, hvad får mest ud for pengene, og vi har jo budget for et hold, som vi skal have til at gå op i en høj enhed, så derfor kan vi ikke lægge alle pengene på én spiller, selvom vi gerne vil beholde ham, så det er et stort arbejde, der skal laves, når sæsonen er over.